Og man kan ikke se, hvad det er, der er glas og hvad det er, der er vand, og der, man kommer op fra. Det er det irriterende. Hallo alle og velkommen til en ny episode her på kanalen, hvor jeg i dag skal spille et map, der hedder King of drop us. Og jeg tror vist nok lige, at jeg ikke kommer til at blive kongen af drop us, hvis det er klar det her. Men først skal vi lige igennem noget information, og vi har en fancy text created by Krim Kimrick. Kimrick. Og vi skal spille en masse forskellige levels. Der er Trees, der er Mine, der er Road, der er Nether, der er Frozen, der er Nature, der er Mario, der er Rainbow, der er der er Desert, der er Mobs, og der er End altid end til sidst, ikke? Let's go. Og efter hver af de her hop, der man falder ned, hver droppermap, så er der altså også noget parkour, for at vi kan komme op og få fat i knappen. Hvilke... Men jeg så på, der er meget lidt parkour, fordi jeg kan mærke, at jeg kan hænderne skruet rigtigt på i dag. Reglerne er vist altid meget simple, ikke? Det er noget med... Okay, man må ikke zoome op til fejl. Færd nok, det har jeg installeret. Vi må ikke smadre nogle blokke. Super, play on peaceful. Det har vi også helt styr på. Og vi skal ikke tv-tænde på multiplayer server. Det er der overhovedet ikke nogen grund til, for jeg sidder bare herinde helt selv. Jeg har forstået reglerne, og lad os hoppe videre ind i spillet til levelsten her. Og vi kan ikke engang snyde King of Droppers. Ja, dropper bare. Okay, så det er kun den ene dropper. Super duper. Eller dropper i al sin helhed. Men ja, altså, vi skal starte fra den af, og vi starter med Trees. Level it. Trees, easy. Okay, hvis det er easy, så, så er det nemt, ikke? Så er det bare ud. Ej, jeg fik ikke engang hoppet. Okay, det kan måske være lige meget. Men well, der ikke like okay, jeg døds også. Jeg skulle til at sige, at den var ikke helt easy i forhold til easy. Easy plejer normalt bare at være sådan noget, men man kan se vandet helt fra starten af. Man skal bare hoppe ned en lige linje. Jeg kan ikke engang... Jo, jeg har klaret så der, ikke? Men normalt plejer det at være noget med, at der er sådan en kæmpe stor sø eller sådan noget nede på. Næsten halvdelen af levelet plejer at være vand på lige et. Så jeg kan mærke, at det kommer altid til at blive svært. Og... Øh, knappen er helt derop. <laughs> så jeg skal også igennem alle det her parkour, for at der kan komme derop. Det er meget på kur. Og hvis det er så meget på kur på hver eneste level, så siger jeg bare, at på et eller andet, så på eller andet tidspunkt bliver nok nødt til at snyde. Også fordi det ligner ikke, at der er nogen checkpoints. Og der skal nok som minimum være et af de her hop, der er rigtig svære. Ja, det kommer måske her. Okay, det klarer vi så. Men det er, hvor man skal hoppe rundt om hjørner, og det skal vi altså næsten resten af vejen. Hvad er dog det her for noget at starte op på? Og ikke nok med det, men nu skal vi så også ud i et hop, hvor det er tre og frem og et op okay. Ja, det uh, <laughs> yes. Det kommer at vi sikkert på. Og så i nummer 2, Ja, uh, okay. Den der gang, der fik jeg rent faktisk hoppet, ikke? Så var det altså også en del nemmere end bare at vælge at bakke ud over kanten der. Men hvis det her også er en del af sværhedsgraden på levelet, og det her det er easy parkour, så tør jeg næsten ikke engang tænke på, hvornår, altså, hvad der kommer til at ske, hvis det, er, det bliver svært parkour, fordi... Oh, vi kommer i stand. Det var ikke... Det uh, faktisk relativt svært. Level nummer 2, en mine er også easy Og der har vi noget diamond, vi har noget guld, vi har noget redstone, vi har noget kul Og lurer mig, om der ikke også skulle være noget lapis på vej derned Lad os bare hoppe ud i det igen, skal vi lave en 360 igen, fordi nu er det bare så nemt, så nemt, så nemt det hele Hvad dør jeg til dig? Jeg tror nu bare, at det var en partikel for eksplosionen måske Det ligner bare et stort kop, det giver det ikke Jo, det giver måske lidt mening af det, er noget en cave faktisk Men nej, jeg tror det er partikler for den eksplosion i der for det TNT. Og der var intet lapis på vej herned. Det er de skuffet over. For kuren ligner dog, at det er nogenlunde det samme, men det er selvfølgelig også samme sværhedsgrad. Okay, den starter allerede her med en Ja. Åh, yeah. oh, jeg hader de der tre og en op. Jeg kan næsten bare lede bedre lige, at jeg bare skulle have fire bloks. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, det føles bare nemmere. Uff, uh, klarede den. Let's go, ikke? Og så kommer man og bare op på den her kolossalt store ordning. Man kunne blive her, være kongen af orden, nyde livet og alt det andet der. Men nej, jeg skal videre og være kongen af dropper. Hvad sker der, når jeg hopper hen på den der? For jeg har på fornemmelsen, nu når den er lavet ud af Obsidian, så sker der et eller andet dumt, og det har nok noget at gøre med, at den falder ned, eller sådan noget irriterende. Okay, det har noget at gøre med, at jeg falder ned i hvert fald. Og jeg er lige ved at dø allerede der. Den skal ikke komme meget højere op, så bruger jeg helt jeg ved ikke, jeg tror den cyklede mig bare ved det var Obsidian måske Eller så er der en barrier block tæt på Nej, jeg er ret sikker på, at jeg var hoppet dårligt Jeg får nu en chance til Og oh, ja, og der skete absolut ingenting Okay, så det var bare for at fjende. Jamen er eh, super Jeg har hoppet i med begge ben Upti, hen og klar den Level 2 completed Og så er det ellers videre til road Okay, og den er også easy Okay, så vi har en politibil Og vi har tror, det der er en brandbil, men jeg er ikke sikker. Jeg kan ikke se så meget af den heroppe. Skal vi kigge på en ned? Aha, det var en brandbil. Let's go, ikke? Og jeg skal nu også lige holde lidt øje med, hvor det er, jeg falder hen. ikke bare, om det er en brandbil eller ej. Men hvordan kan den her også være easy? Okay, det kunne måske godt have været. Jeg kunne godt have klaret den der. Men stadig, her kan man stort set ikke se vandet til at starte med. Eller det kan man ikke. Og man skal hele vejen, man skal faktisk hele vejen herned, for det, man kan begynde at se det, ikke? Og hvorfor jeg skal reload mine chunks på en gang, når jeg spawner? Må irriterende. Jeg kan ikke komme forbi den der kant. Sådan er det bare. Nej, okay, nu er det så den der kant, jeg kan komme forbi. Okay, det er helt forfærdeligt. Jeg tror så dog, det er den rigtige vej, det her, ikke? Det må det være. Nej, man kan også komme herhen. Okay, ja, det var den rigtige vej. Super. Jamen, øh, raus med vejene her. Og oh, er der noget inde i stallen? Der er absolut ingen dyr overhovedet. Nej. Ja. hvor skal vi herhen af? Vi skal følge vejen hele vejen der. Okay. Hmm. Og oh, den her tror jeg er en lille smule nemmere end de andre, fordi der ligger bloksene sådan lidt sådan ude i det åbne. De klister sig ikke rigtig til muren, så man kan godt bare tage alle dem her i rap, uden at skulle være bange for, at man kommer til at stå ind i muren og miste al sin fart. Så den her, den er jeg, den er lidt mere til. Og hen og klik på knappen, ikke dejlig nem. Level nummer 4 er netter. Det er dog tidligt i forhold til det netter tema. Det plejer altid ligesom endt at være en af de sidste temaer. Der er en karsten. Der er en netter på der er en Blaze, kan jeg se, og måske også der er et Witter Skeleton, eller et eller andet, andet. Der er en Zombie der dernede også. Hoho, oh, spændende. Nå, lad os hoppe lige ned mellem Karstens ben her. Undgå at ramme alle mulige fireballs, og så hen i vandet. Det må godt mere overhovedet ikke. Okay, nu prøver vi lige at hoppe imellem Karstens ben herover For jeg føler at jeg lige, det er en lille smule nemmere. Ah, det er så tidligere at vi skal ned i de der 1x1 en en huller, synes jeg. Men omvendt, oh den var også en lille smule sværere, den her. Den var ikke helt easy. Men altså, det her, det er jo. Oh, den er svær lige at få øh, rettet op. Okay, nevermind. Jeg kom ikke engang i nærheden af kommer oh, yeah, der derned. Åh, ja, sådan det. Hvad er det der er i midten? Er det bare sådan et. ...nether øh, Fortress, eller hvad skulle det forestille sig at være? Ja, det er der ikke nogen, der ved. Det ligner næsten lidt, og uden... Nej, jeg tør ikke sige noget, for jeg har jo ikke set hverken den film, eller ved noget om det nærmere. Men det ligner bare lidt den der store bygning, som Nordic prøvede at bygge på et tidspunkt, ikke? Den med åde bare uden de der vinger op i tom. Men ja, det er bare et tårn. Nå, her der får vi altså ned en straf, hvis da vi falder ned. Der er i hvert fald lava på noget af banen. Åh, oh, okay, der er der ikke på særlig meget det andet. Men øh, ja, et eller andet siger mig, at jeg er ikke knart hopper deroppe Hvis der jeg falder ned og dør, så har jeg ikke rigtig sat noget checkpoint hernede Så jeg er ret sikker på, så skal jeg bare klare det her Igen Og det er der jo ingen, der har lyst til Åh, oh, man kan godt hoppe ned på det glowstone her Er det smartere måske? Øh, uh, jeg tror faktisk, jeg skal ned for at komme derhen Men jeg kan godt hoppe ned allerede nu, ikke? Og nu snyder jeg lige en lille smule lidt <laughs> Jeg var ikke engang oppe på den der block map med ikke Suck it Åh, oh, man kan også godt snyde her, i stedet for at hoppe derfra derhen, så kan jeg hoppe herfra derhen Hvilke? det føler jeg var nemmere, det var det også. Let's go, og op og klik på knappen. Level 4, Netter er completed. Åh, oh, vi nærmer os halvvejs, men vi skal dog lige igennem Frozen. Okay. der er en Olaf, let's go, ikke? Der er ikke nogen Elsa-prinsesse, de giver måske også meget fint Hvis der er en julemand, så vil det være spændende, ikke? Det er snart jul. Jeg er stadig her meget julestemning, på trods af, at jeg ikke har nogen nissehue på endnu. Jeg skal have... I stedet for det der, jeg ved ikke om I kan huske sidste år, men der havde jeg sådan en, jeg tror jeg havde en nissehue på, på mit skin. I år, der kører jeg altså helt stil. Der, der, jeg må skaffe mig noget med julemandskæg og noget med øh, en hel dragter og alt muligt, sådan, så vi rigtig kan komme i stemning. Det kan jeg mærke, det er det, vi har brug for. Nå, lad os hoppe ned her ved siden af nissen. Der, der er også et juletræ Ja, yeah! ja, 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 Og er det også en julemand, der sidder dernede? Eller er det bare en stor punkt sne? Det er jo livets store spørgsmål. Okay, hvor er det overhovedet, jeg skal lande henne her? Jeg fik ikke rigtig lige set til at starte med, om der var en anden sværhedsgrad. Det glemte de jeg at læse, men... Altså, når derhen i vandet Ja, okay, jeg så det Så det er inde under snemanden eller sådan noget, hvis jeg så rigtig Det er lige der Men, øh, hvordan er det lige, at jeg skal komme derhen For jeg Ja, for det er inde under den der isting Hvad? Okay, det bliver da små svært at komme derhen overhovedet Okay, det var svært ikke sådan der Er der et andet sted, jeg kan falde ned? Øh... Uh, jeg kan næsten gå på glowstone, ikke? Men øh, skal, vi, okay, skal vi lige prøve at være 10 liter og se, om man kan? Jeg tror, han har for, at man ikke kan være 10 liter. Jeg tror også, hvis det var, man kunne, havde jeg lige været dræbt mig selv, fordi at det føles ikke lige så vildt, vel? Hvis der man bare kan lade sig falde. Jeg glemmer hele tiden, hvor jeg skal hen, fordi jeg sidder og snakker. Men hvis der er, at man bare lader sig falde ned, eller nej, hvis der er, at man lader sig sådan stille og roligt gå ned i etager, så er det ikke lige så tilfredsstillende, som det der, når der er, man den lander i vandet, ikke? Kæmpestort juletræ med stjerne. Var det en julemand? Nej, det var det ikke. Det var en stik stikstok. Og ja, et kæmpe stort bjerg af altså sne is. Der er dog en kæmpe mangel på gaver under det juletræ her, ikke? Men det er flot pyntet til gengæld. Nå, hvor er det, jeg skal hen af? Jeg skal op her til juletræet, og jeg skal sikkert op på stjernen, ikke? oh, op på juletræet, og vi skal ind i juletræet. Når så skal vi bare videre op her. Okay. Jeg havde lidt håbet, at vi skulle op på stjernen og klikke på en knap, men vi skal hele vejen derop. Okay, så vi skal løbe herude på, og uh, så skal vi jo i princippet derned, men det spørgsmålet er, om jeg ikke bare kan løbe videre. Og så bare komme op på den her, og så ned på stikstokken. Og så... Åh, oh, tror, jeg kan komme helt ind på det glowstone der under at dø. Huh! Nej, helt på kommer jeg hen. Okay, jeg er et beast. Jeg er et beast. Og vi er videre. Frozen completed. Let's go. Level nummer 6 er nature. Okay, og den er normal i hvert fald. Så jeg ved ikke om den anden også var normal. Det glemte jeg ikke at Men den her er i hvert fald normal. Så den bliver nok smart svær. Der er en bi, der er noget sommerfugl, og selvfølgelig også et naturtema. Den er meget lidt grøn i forhold til hvordan jeg havde forestillet mig. Et naturtema ville se ud, ikke? Og en no, møve er der også. Nå, no. men sådan er det altså. Lad os hoppe ned igennem og oh, se om vi kan lure noget vand. Det er der lige der ved øjnene. Der er faktisk masser af vand på den her. Her har et kæmpe stort kar fyldt med vand. Jeg ved næsten ikke, hvorfor den her, den er normal. Den... Med mindre at der er der barrier blocks på det der, og det bare snyder mig. Så virker den da ikke til at være så svær. På trods af, at jeg er død to gange, ikke? Men det er fordi, jeg er dårlig. Men... Nej. Okay. Jeg kommer simpelthen herned. Så er det sikkert parkouren, der er meget svær, ikke? Mm, ellers er det ikke meningen, jeg skal herned. Hvor ender parkuren Parkouren ender... Parkouren ender heroppe. What? Nej. Jo. Nej. Aha, den gik helt derop jo. Snedigt. Okay, så vi skal rent faktisk ud på parkuren, så vi er hoppet det rigtige sted hen. Men spørgsmålet er igen, kan jeg snyde? Kan jeg i stedet for at tage parkuren hele vejen her, kan jeg så ikke hoppe hen på stigen? For jeg synes bare, det ser ud som om, den var langt nede, ikke? Det kan jeg nok ikke Og hvad sker der, hvis jeg falder helt ned Er jeg så bare forever ødelagt Det tror jeg lidt, jeg er Ja, ellers så dør jeg måske. Nu må vi se. Øh, hvis der er, jeg løber ned på den der blok og hopper, så tror jeg godt, jeg kan komme derhen. Ja, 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 ja. ikke. Ja da, hvor er Det er nemt, hvor er Det er nemt. nu kommer der altså stiger på os. Jeg tror måske meget, det er der bliver sværere og, sværere og sværere og sværere og sværere og ikke så meget dropperdelen. Fordi igen her, hvis der man falder helt ned, ikke? Så tror jeg, man dør. Og så skal man selvfølgelig op og klare den igen. Og det kan selvfølgelig gøre det hele sværere. Men der er det jo også mere på kurven, der svær. Level 7. Mario. Også et normalt level. Nej. Et fint level. Der har vi altså lige her. Vi har noget Mario. Vi har noget pixelart Mario. Vi har de der mushrooms. Super -duber. Og så har vi en stjerne. Oh -oh. Og vi har noget andet. Og der kommer jeg igen til mere at holde fokus på, hvor det var. Eller hvad det var på mappet. I forhold til, hvor, hvor det var jeg skulle ned. Men jeg skal ned i øjet på den satan hernede Den lille fisk, der bare vil nakke mig Upti Og hele vejen ned i vandet hernede, ikke? Let's go Den er var også normal Og det betyder sikkert også, på kuren. den er latterlig svær Men indtil videre ligner det egentlig bare meget det samme Okay Der var så er de irriterende hoppe lige der Og vi skal hele vejen derop What? Ej, jeg hader dem der Jeg kan ikke lide at skulle op tre hop hen og et Nej. Åh, oh gud, god. Der er også fint. Åh, okay. Den her parkour, den er altså forholdsvis svær. Nu skal vi se, om jeg kan snyde igen. Det kan jeg ikke, vel? Jeg kan ikke komme op her. Noget sted heller ikke, hvis jeg... Jeg kan ikke smadre blokken. Det var også en af reglerne. Det må jeg ikke. Men jeg kan heller ikke. <laughs> og hvis det var, man kunne, så kunne du godt være, at jeg ville have overrullet at det står i reglerne. Fordi, åh, oh, hvor er det forfærdeligt, det her parkour. Jeg har hoppet hernede nu. Kan jeg ikke engang komme op igen? Eller hvad? Ej, det mener de simpelthen ikke Men er du sindssyg, de har altså virkelig givet den En sværhedsgrad til med det parkour her Jeg tror så bare, det er det, der bliver svært Og ikke så meget dropperen Og nu er man bare vant til at hoppe på blocks Så nu føles det helt forfærdeligt at hoppe på fence Ej, okay, de, skal, de vil have mig herfra Hvad? Åh, <laughs> oh, det ser svært ud Jeg ved godt, man runder en halv blok ned Men, ja Ja Øh der kalder jeg den bare. På et eller andet tidspunkt, der kan det godt være, at jeg lige cheater den her parkour, fordi nej, hvor er den irriterende. Jeg tror lige det, jeg har brugt som minimum 50 forsøg, bare på det nederdel af parkour tingen. Hvilket, den var ikke så svær. Det var mig, der var lidt dårlig. Men den øvre med det fænds der, hvad sker der for det der hop? Irriterende hop. Og det der hopper irriterende. Og det der hopper irriterende. Og så er der også nogle herovre De der to også til. Jeg, jeg hader hvor tre blok frem en op Jeg kan ikke lide dem Nu stopper det Jeg, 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 jeg kan ikke godt Jeg, jeg snyder sådan, sådan må det være Det har godt at det stod reglerne Men det, det, tror jeg faktisk ikke engang det gjorde Man ikke må snyde Men den er parkour jeg, jeg nægter Jeg kommer ikke igennem den sådan af det Så jeg Skal jeg lige prøve det at hoppe igen herovre et par gange mere Hvordan er det med de her ting Så man skulle kunne klare den Okay sådan der havde de ting Så man skulle kunne klare den Men stadig hele den nederdel det her level, det føles langt, sejt, og absurd kedeligt at skulle op rundt på det her parkour. Så nu har jeg have det lige at hacker. Sådan der. Videre til level 7. Rainbow. Det kan jeg mærke. Det her det kommer til at blive meget rart, ikke? Den er hard. Okay. <laughs> Never mind. Men der er en stor regnbue og en, en, øh, en kat. Jamen altså, hvad er det hyggeligt. Og øh, noget andet lille. I hvert fald utrolig mange farver. Lad os bare prøve at hoppe ned her i midten, jeg tænker at det er det vi skal, en igennem alt sammen Ui, var der jo også en, øh, en gast der var lige deroppe Jeg skal da være med at kigge på hvad der er på mappen. nu prøver jeg bare lige at holde fuld fokus på hvad det er vi skal ned og lande i Og er der er blevet sagt fuld fokus Ja, det var en gast. okay jeg holdt ikke fuld fokus Men jeg kom ned i bunden, og er det det rigtige sted, det ligner det Så igen, dropperen var sikkert ikke så svær, men det er sikkert parkouren der bare bliver latter lige nu ikke? bliver, hvor lang skal jeg op, jeg skal kun op. Okay, den her ser faktisk ikke super irriterende ud, men det kommer den nok til at være. Mm, det virker ikke til, at den er sådan virkelig, virkelig nederen. Mindre... Åh, oh, klarer os det der hop. Okay, kan jeg nå knappen herfra? Det kan jeg ikke. Jeg bliver nødt til at hoppe derhen. Jeg skulle trykke på knappen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg, jeg... Jeg, jeg tænker til at starte med, så tager jeg bare hoppet, ikke? Jeg tænker, jeg skal nok komme hen på den blok der. Så halvvejs igennem hoppet, der er det som min hjerne beslutter mig for, at, øh, eller i hvert fald indser, det, det der hop, det kommer jeg ikke til at kunne klare. Jeg ved ikke hvorfor, men den blev jo bare en del sværere her anden gang. Der har jeg virkelig brugt et stykke tid på at komme op, og jeg, altså, okay, det er nok derfor. Det er bare fordi, jeg er blevet horribelt dårlig i mellemtiden, åbenbart. Okay, denne gang har jeg dog været flyvende, og det prøver at se en gang til. Upti. Ja, så kommer jeg bare de her ikke? Okay, skal jeg gå efter den en knap der? Vent i. <laughs> hvad Hvorfor kunne jeg ikke nå den før? Oh, det giver da ikke nogen mening Jeg tror også jeg skiftede der, så det kan ikke være det andet oh, Whatever Hotel er level nummer 9 Og den er very easy Se, det vil jeg gerne Hvorfor, hvordan kan det være at level 9 bare bliver very easy? Okay, vi skal hele vejen derhen Jeg ved ikke hvor very easy den er Det kan selvfølgelig godt være på kuren, den bare sucks Eller også kan det være at det er bare er for, øh, for at snyde mig um, Men hvis der var han skulle snyde mig, så skulle jeg næsten have lavet sådan hele vandet dernede ved læ eller sådan hele gulvet Lad være vand, men så med barrier blocks ovenpå, ikke? Det havde givet meget bedre mening. Okay, ja, okay, nej, ja, det nok. Tænkte det nok, der er et eller andet. Men er det der ikke en vandblok? Og så resten af glas måske. Fordi, hvad er det ellers lige, jeg skal lande i, hvis der er det ikke er det? det kan selvfølgelig også godt være very easy, bare betyder, at jeg skal lade mig falde ned. Så skal jeg lade mig gå hele vejen rundt her. Så skal jeg lade mig falde ned på skyen Så skal jeg vende til regenerer Nede på hotellet Dernede Nede på Nej, det tror jeg ikke man kan Åh, oh, nu vil vi være selv her Så <laughs> gør det en del nemmere Så vi skal ned til vandet Der er også en gul blok på vej derned Men Jeg ved ikke hvad det skal være Jo, så Der hvor jeg er lige nu Er der vist ikke noget øh, Noget vand Så vi skal et stykke ud af Og oh, Så skal jeg Ja, så det er nummer to i rækken. Der skal jeg lige lande. Men jeg kan også lande... Der kan jeg også lande, ligner det. Okay, jeg tror, jeg har den nu. Jeg skal bare lege en op mod den her ting herude. Ja, tak. Okay, jeg kunne også godt... Nej, her kunne jeg ikke lande. Her kunne jeg også godt have lavet land, Og så hele vejen... Okay, herover havde det faktisk også relativt nemt at lande. Og så er det på kurdelen. Men I kan kigge ind til... Nå, det er regnbuen, der er derude. Håber <laughs> der bare noget mappet, hvor jeg kan kigge igennem. Super. Okay, der er ikke engang en tre bloks imellem dem her. Og jeg kan bare løbe herop. <løb> eller det kunne jeg gjort. Åh, oh, det gør vi næste gang, hvis der jeg falder ned. Men det gør jeg ikke, for der bliver ikke nogen næste gang, for jeg er ikke op Så troede bare, skulle det derhen, så var der ikke nogen knap. Men der er en knap herhen til gengæld, og den fejler jeg så heller ikke. Så den er også klaret. Level nummer 10 er en desert. Ud i ørkenen, og oh, den er en lille smule svær. <løb> okay, okay. Ja, den <løb> et eller andet siger mig, at den her den bliver modbydelig. Den har vi altså et par kaktuser på vej ned, et sandslot Og en lille oase derovre, den er hyggelig Nå, lad os ud i det, se om vi kan finde sted Jeg er ret overbevist om, jeg lige havde jump på, der lavede det hop der Har jeg det? Nej, jeg har night vision Okay, jeg ved ikke, det føles bare sådan Nå, whatever Åh oh. Okay, jeg forstår ikke, hvorfor de sagde, at den her var en lille smule svær Den var forholdsvis nemt til at droppe delen Det kan selvfølgelig godt være parkouren igen Bare bliver noget af det sværeste, jeg nogensinde har prøvet. Åh oh, gosh, Det skulle ellers have været den nemme del, ikke? Men der er det lige, at jeg bliver overivrig. Ikke tager nok fart ud af mine hop. Og øh, så kommer jeg til at hoppe ind i jorden. Det er dumt. Okay, det her det er en flyvende runde. Og du er sindssyg, jeg er fløjet direkte igennem mappet. Og jeg gjorde det samme igen. Jeg ved ikke, det er, det er måske fordi, det gik så godt. Lige der til at starte med. At jeg bare ikke tænker mig om. Godt, jeg laver ikke samme fejl nu. Det nægter simpelthen. Ja, jeg, er dum. jeg er dum. Jeg har ingen hjerne. Nu er gangen, hvor jeg tager mig sammen. Så hele vejen herud bliver jeg nødt til at gå for ikke at ramme hjørnet. Det er så meget kedeligt, men sådan må det være. Og hen på palmen. Og igen, jeg vil lige være for hurtigt der. Men jeg klarede mig op. Og så endnu en gang hele vejen ud. Det er, okay, det er selvfølgelig min nye hadeform på at parkour, det her. Det er ikke engang, fordi det er sådan super duper svært. Det er bare svært at holde fokus, fordi... Oh, at det er sådan lidt meget kedeligt. Men vi klarede den. Level 10. Completed. Ja tak, ikke? Level 11 er mobs. Det havde været meget nemmere, hvis det var, de bare havde flyttet bloksene ud. Den er easy. What the? Det giver ingen mening. No. Det er måske fordi, jeg dør en masse mobs, kunne jeg forestille mig. Men det ville bare give meget bedre mening, hvis det var, de bare to blokke og flyttede dem væk fra muren. Så kunne det godt være, at man skulle undvige dem på vej ned, men altså, det ville bare være meget federe. Vi har en bat, vi har en ko, oh, vi har, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde bat, men vi har en flammus, vi har en ko, vi har en, en køling, vi har en champagne, gris, et får og en enderman, og... Hmm, med det en hest, der er dernede? Det var sådan altså noget godt. Det kan jeg måske ikke mene, at det er en hest. Det er et skelett, måske. Der er et skelet, og der er en ko, og der er en hund Okay, så viser vi, nogen er vi ligesom nogenlunde med på, hvor det er. Men hvor er det, vi skal lande? Det holder jeg nemlig slet ikke øje med. Vi skal lande der. Okay, så ved siden af hunden. Vi skal bare ned i nærheden af hunden. Og så er der ellers bare en lille bitte å, der krænker sig igennem landskabet. Vi skal ned imellem benene på konen, tror jeg faktisk. Upsi. Det er glas. Hvad? Og så er der vand der. Okay, så det er åbenbart ikke helt, ej, jeg, hvorfor er det, de siger at den er easy, så det, det gider jeg ikke, altså, Lad være, ej, men det er det irriterende, at man skriver, at den er easy, og sådan ikke er det, så skulle man da bare lade være med at komme, og man kan ikke sige, hvad det er, der er glas, og hvad der er, der er vand, når man kommer op fra, det er det irriterende, men altså, så kunne man da bare lade være med at skrive sværdeskram på Mapsnæs, men alligevel overhovedet ikke har været ærlig med nogen af dem. Så kunne der have været en enkelt troll, men nu synes jeg, er vi er oppe på mange trolls. Det kan selvfølgelig også godt være, at jeg bare stiger mig blind på det her, og der er en anden vej ned. Okay, men det er også fordi, jeg kan faktisk godt se forskel på glasset og vandet, når det er falder. Men, ja, der. Det, det ligner bare, at glasset er mere vand, end vandet gør på vej ned, synes jeg. <laughs> det var derfor, at jeg hele tiden hoppede ned den samme. Men vi er i og vi har... Nå, det er Det var ikke et... Uh... En pick, men der er også en creeper. Mm -hmm. Nå. Hvor er det, vi skal hen af? Vi skal hen til den knap der, og parkouren ligner jo bare alt andet, jeg har været igennem på det her map, hvilket betyder, at den er forfærdelig. Amen. Okay, jeg er nærmest på træet. <laughs> Recovery, let's go. Denne gang er det så dog ikke uh, water safe. Og selvom jeg lander på træet, så kan jeg vel ikke... Øh, du, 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 du. Nej, der må godt lige have været, hvis der lige var sådan en, øh, en lille stige på hundesnuden her, så jeg kunne hoppe der. Eller hoppe øh, kravle op her, og så hoppe derhen. Det havde været fedt, men nu står jeg lidt her. Og kan ikke komme nogen vej. Men jeg kommer rent faktisk ind på huden. Og den her gang står vi derovre på hovedet. Kæmpe huden hoved. Og vi skal bare hen til knappen nu, ikke? Let's go. Ud på kanten. Den her gang skal jeg ikke lave en fejl, fordi det der hop til at starte med, det er altså svært. Det er jeg faldt også lige over et par gange før. Men det bliver der ikke mere af, for den er klaret. Level 11. mobs completed. Og så er der kun level 12 tilbage. The end Okay. Og den er ragequit <laughs> Yes. Jamen, øh, der går vi så også fra. Jeg tror, det sidste level så var. Øh, nej, havde vi en svær imellem. Ellers var det very easy. Easy. Og så til ragequit Det giver jo ikke nogen mening. Nå. No. Men det er her vi er og jeg tror, man kan jeg gå ned herover. Eller er det bare for at bare at lolle med mig? Nej, hvad? Jeg kan bare gå ned. Hvad? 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 hvad, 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 Det kan jeg sikkert ikke helt vejen. Der må være et eller andet sted, hvor jeg ikke bare kan gå ned. Eller også er det bare som sådan en udvej for, hvis det det rent faktisk bliver for svært. Lad os prøve at se, hvad det er, han har forberedt til mig. Der er så nogle inroads, det kan jeg allerede mærke nu. Det bliver mig irriterende. Men lad os se, om vi kan komme ned igennem det her. Whoop, oh, der er vand der. Okay, så vi skal ind imellem benene på den store puma-kat. Eller hvad det lige var. Det er et stort monster. Hvad hvad? Oh. Hvad? I hvilken verden er det her Ragequit? Oh, Vi nærmer os Hup til hele vejen hen Klik på den Completed! Den var overhovedet ikke i nærheden af at være noget jeg ville kalde Ragequit Jeg tror jeg er døde en eller to gange Døde jeg to gange måske? Hvilken gang komme ind og prøve den igen? Vi kan smadre klasser Men altså den var Jeg er ret sikker på at jeg godt kan klare den her første hook For det er Den var virkelig ikke Ikke overhovedet nær noget af det, jeg har kaldt Rage førhen, nej, men lad os prøve at sige, det er bare faldt lige de at den midt. Og øh, selv på kuren var heller ikke super svært. Det giver altså ikke nogen mening, at han har level sat den på den her måde. For jeg har spillet på kurmas, hvor jeg har været død, jeg ved ikke hvor mange gange. Og øh, jeg har været tæt på Rage, men ikke har gjort det. Der skal meget til. Meget mere til end den der. Jeg synes Mario levelet var der meget svært. der hvor jeg var snød i parkuren. Det var, det var rage -agtigt. Det var irriterende. Men ellers så synes jeg faktisk, ikke, at den sidste var super svær. Så hans måde at sætte øh, levels på, sådan, forhold til, eller sværhedsgrad på, gav ikke nogen mening. Den, øh, så, så fjern den, hvis den giver så lidt mening. Væk med den. Men til gengæld, så synes jeg, at øh, måden at sætte mekaniksen op på det her map, var ret fedt lavet. Og det er også en meget fin idé, det der med parkour til sidst. Det var bare forfærdeligt udført. Især fordi parkuren var ens på dem alle sammen. Okay, der var de ene levelsene, hvor der var fence på os. Men det var stort set det. Altså ellers var det bare noget med, at det meget stangede sig op langs væggen på dem alle sammen, og det er den mest irriterende de form for kunne jeg nogensinde har prøvet. Til gengæld så var ret flot med de bygninger, der var. Det er bare lidt ærgerligt, at det så er på et dropper map, at der er sådan flotte bygninger, fordi man ikke rigtig når at se ind af det, fordi man er i supersonisk fart på vej ned, og skal prøve at ramme noget vand. Men ja. Alt i alt rimelig kompetent mapmaker, og rimelig fint map. Og selvom jeg ikke forstår, hvad de her trapdoors laver. Men hvis du gerne vil prøve det her map, så ligger der link ned i beskrivelsen. Og så må du da også meget gerne lige smide et lille like, inden det er, at du forlader videoen. Og så må du have en fantastisk god dag. Kan du have det? Farvel.